Det er jo sådan, at vi er jo røde, og det er jo os, der står for fællesskabet. Vi står for solidariteten, og vi er i stand til at tænke på andre end os selv. Jeg tror, vi kan en hel masse sammen, hvis vi har et sammenhold. Vi bliver bare nødt til at finde ud af, hvad det er for nogle rødder, vi stadigvæk har sammen. Og jeg tror, at noget af det, vi bliver enige om, det er lighed. Vi skal opgøre med den ulighed, der er ved at blive samfundet. Der er brug for, at os i den røde blok, at vi samarbejder. Der er nogle grunde til, at vi på venstrefløjen i hvert fald nu begynder at tænke over, hvordan vi ligesom kan evaluere eller lave selvransagelse over den her regeringsperiode. Vi er med til rødt stævnemøde i Svendborg. Enhedslisten har inviteret folketingsmedlem Pernille Skipper og lokale folketingskandidater fra SF og Socialdemokraterne til en åben og konstruktiv snak om, hvorvidt de tre røde partier kan præsentere et alternativ til den borgerlige blok, der, hvis man skal tro meningsmålingerne, står til en sikker sejr ved næste folketingsvalg. Men så er det godt, at der alligevel og trods alt er blevet gennemført nogle gode ting, på trods af det manglende en røde flertal. Så hvorfor ikke starte med at huske på de gode ting, der også er sket siden Helle Thorning-Schmidt blev statsminister for en ny såkaldt rød regering i efteråret 2011. Men der er rigtig, rigtig mange gode ting, som den her regering og SF og Enhedslisten har gjort sammen med offentlige investeringer. Kickstart, som også bliver nævnt, har for nylig en stor grøn milliard investeringsfond til grøn omstilling, som også kommer til at skabe arbejdspladser. Det vi fik sat gang i og holde hånden under beskæftigelsen i forhold til kickstarten, som jo var noget af det første, som regeringen fik lavet, hvor den satte gang i mange offentlige investeringer, blandt andet renovering af de almennyttige boliger for over 5 milliarder kroner. Og den grønne omstilling, som jo fortsætter, og det synes jeg også er rigtig godt. Og togfonden på næsten 30 milliarder, det er jo kludet for mit vedkommende i hvert fald. Der var mange, der i efteråret 2011 havde store forventninger til, at den nye SFR-regering skulle gøre en forskel efter 10 år med borgerlig blokpolitik. Der skulle ikke kun gøres op med en uanstændig asylpolitik og miljøfjendtlige klimanægtere. Den danske velfærdsmodel skulle også tilbage på sporet. Danmark skal være et land med tryghed for den enkelte, hvor der altid er en chance til, og hvor vi investerer i mennesker. Danmark skal tilbage på sporet. En skønne dag vil mange mennesker vinde sig om. Og selvom de første skuffelser allerede meldte på i løbet af de første måneder, så var der stadig håb og forventning, da Helle Thorning-Schmidt tog på sin første maj-turné som Danmarks første kvindelige statsminister i 2012. Det er nu, vi skal vise, at vi har ryggraden til at passe på det velfærdssamfund, som vores forældre skabte. Det er nu, vi skal vise, at vi har evnerne til at forny de bånd mellem mennesker, som det tager generationer at knytte, men få år at travle op. Og gør vi det, så har vi alle forudsætninger for, at Danmark kan blive verdens stærkeste fællesskab. Yeah! Sagde den socialdemokratiske statsminister Helle Thorning-Schmidt den 1. maj 2012, blot to måneder før den røde regering indgik den første store aftale med de borgerlige, Venstre og Konservative, om skattelettelser for 7 milliarder. 7 milliarder, som støttepartiet Enhedslisten gerne havde brugt på mere lighedsskabende tiltag. Det mener jeg faktisk er at pisse på de mange mennesker, som har stemt på en ny regering i den tro, at der skulle gøres op med den ulighedsskabende politik, som Lars Løkke og Pia Kjærsgaard har ført igennem de sidste 10 år. Og skattelettelserne med de borgerlige har ikke været det eneste, der har slået skår i rød blok. Kontanthjælpsreformen, der også blev aftalt med de borgerlige, var heller ikke populære. Og da der skulle aftales finanslov i efteråret 2013, blev støttepartiet Enhedslisten også sat af i 11. time.
Regeringen har truffet et politisk valg, da de for eksempel valgte at give skattelettelser til mennesker, der tjener mange penge, som mig for eksempel, for 7 milliarder kroner. De har truffet et politisk valg, da de valgte at sige, at de skar ned på kontanthjælpsmodtagerne for til gengæld at give de store virksomheder selskabsskattelettelser, for at vi andre kunne få billigere Coca-Cola. De træffer politiske valg, og på den måde er det jo også et politisk valg, om man er villig til at bruge de penge, det koster. Vi får jo tit, hvad man siger, at vide, at jamen, så vælg dem dog. Altså, hvorfor vælger I ikke den regering? Så vælg dem dog. De gør jo ikke det, de har sagt. De gør jo ikke det, de har lovet og alt det der. Vi tør jo heller ikke at trække tæppet væk under en regering, fordi alternativet er Lars Løkke. Og det ved Bjarne Corydon godt. Det har været nogle hårde år for det røde regeringssamarbejde, der inden folketingsvalget i september 2011 var enige om, at Danmark skulle være et mindre skævt samfund. Men selvom man ved det røde stævnemøde i Svendborg lagde vægt på, at der er et grundlæggende værdifællesskab mellem Socialdemokraterne, SF og Enhedslisten. Jeg bliver også nødt til at sige, at der er sket nogle ting i løbet af det her, i den her regeringsperiode, som det kan godt være, at jeg er ung og naiv, men som jeg simpelthen ikke havde set komme fra en socialdemokratisk ledet regering. Og så er der alligevel en tvivl, der nager, når man på den ene side hører, at SF og Enhedslisten holder fast i det solidariske velfærdssamfund, imens at ledende socialdemokrater som Bjarne Corydon snakker om konkurrencestaten. Det er ikke nogen hemmelighed, at konkurrencestat, det er ikke i min kop til i hvert fald. Jeg er mere til velfærdssamfundet. Og hvis de to ting udelukker hinanden, så er vi ikke i hvert fald samme ideologi. Det er helt sikkert. Jeg tror heller ikke, det er helt det, vi vil. En konkurrencestat. Jeg ved godt, at der er en socialdemokratisk finansminister, der har brugt det ord. Men det er nok sådan en, for mig at sige, en akademisk måde at anskue tingene på. Jeg tror egentlig, at han mener det bedre, end den måde, han siger det på. Altså selvfølgelig vil vi et solidarisk samfund. Et samfund, hvor de bredeste skuldre bærer de tungeste byrder. Det er vores grundlæggende værdi. Det er rigtigt, vi sidder og taler pænt til hinanden her i aften, og vi taler ikke så meget om de ting, som er blevet vedtaget under en socialdemokratisk ledet regering. Mange af tingene også med SF's stemmer, som har gjort rigtig ondt på velfærdsstaten. Men jeg tror også, at der er forskel på at tage sådan en snak med nogle af rødderne i Socialdemokratiet og SF, med de mennesker, som er lokale kandidater, og som ikke sidder i spidsen inde i Finansministeriet. Og jeg tror, og jeg håber, at det er den dialog, som vi kan få noget godt ud af, i stedet for mudderkastning. De største økonomiske reformer, der hvor man virkelig har rykket rundt på nogle milliarder i løbet af den her regeringsperiode, det er altså sket sammen med højrefløjen. Den næste store udfordring for det røde samarbejde bliver finansloven, hvor forhandlingerne er gået i gang. Og her er SF og Enhedslisten indtil videre enige om at danne fælles front for at holde fast i en velfærdsdagsorden. Blandt andet, at der skal tages beslutninger om at gøre noget for de mange tusind udfaldstruede dagpengemodtagere. Det ser jeg også som det vigtigste, det er genoptjeningsretten. Fordi der er brug for, at folk de kan tage et stykke arbejde i en kortere eller længere periode. Der er jo mange brancher, hvor der er beskæftigelse, for eksempel i sommersæsonen inden for turisterhvervet og om vinteren inden for andre områder. Så på den måde der, så er der jo en del job, som bliver besat midlertidigt i. Og der skal altså være mulighed for, at man kan tjene op til dagpenge der. Det skaber tryghed, og det har vi brug for. Siger den gode socialdemokrat fra baglandet, men hvad siger toppen, tror du? Jamen, der er ikke nogen i Socialdemokratiet, heller ikke i toppen af Socialdemokratiet, som går ind for den dagpengereform, vi har nu. Altså, vi stemte imod den tilbage i 2010, men der var ikke flertal for at rulle den tilbage, og det blev en del af regeringsgrundlaget. Det vidste man, når man skulle have de radikale med regering, at der blev den aftale skrevet ind. Og når man har lavet en aftale, så holder man jo den aftale. Alt andet, det ville jo svare til at udskrive valg. Dansk Folkeparti vil lade alt forsvar for vores velfærdssystem falde, så snart en borgerlig statsminister lokker med et par grænsebomme i stedet for. At Dansk Folkeparti skulle være et arbejderparti, det er ganske enkelt langt ude. Der er ingen tvivl om, at den såkaldte røde regering har været en skuffelse for mange af de vælgere, der havde set frem til et markant kursskifte efter 10 år med borgerlig VKO-blokpolitik.
Men paradoxalt nok er det Dansk Folkeparti, der konsekvent peger på luksusstyret Lars Løkke som ny statsminister, der har været i stand til at opsamle de fleste af de skuffede vælgere, og derfor står til en markant fremgang ved næste valg. De taler til maven, altså de taler, så man kan forstå det. Jeg tror nogle gange, at politikere har tendens til at tale i det her, som jeg kalder tøftsprog. De fleste, der vælger at stemme på Dansk Folkeparti, de gør det jo ud fra deres udlændingepolitik. Det er der slet ingen tvivl om. Altså når man snakker med folk, der har flyttet sig fra os af, for eksempel, og så over til Dansk Folkeparti, jamen så er det udlændinge, de nævner hver eneste gang. Og så prøver de nogle gange at dække sig lidt ind under, men de er jo også meget sociale, og de vil også gode forhold for pensionister osv. Men når man så stiller dem til ansvar for de besparelser, som Dansk Folkeparti jo mange steder, både i kommunerne og også i staten, har været med til op igennem nullerne og føre, altså besparelser både på pensionister og de handicappede og alle mulige andre, der har de jo stået bag en masse besparelser, jamen så betyder det alligevel ikke så meget, fordi ja, det er også de her udlændinge, det drejer sig om. Så det er udlændingedebatten, der redder dem, og det ved de også godt. Det er også derfor, de ikke vil i regeringen, fordi de ikke vil stille sig selv til ansvar, og så dermed udstille deres manglende formåen for at løse opgaverne i et samfund som Danmark. Jeg tror, vi har en meget, meget stor opgave i at få udfordret Dansk Folkeparti, som taler rigtig meget til følelserne, men som jo, vi skal huske på, var dem, som da de kunne få nogle grænsebomme, solgte efterlønnen til gengæld. Dem skal vi have udfordret på, hvor meget de egentlig vil stå fast på den her nye solidariske tilgang, de pludselig har fundet inden for det seneste. Men så skal vi også samtidig, som der også er nogle af mine meddebattører, der har sagt, være gode til at vise, at der faktisk er et alternativ, og vi faktisk kan noget på venstrefløjen. Ja, det handler om at både påpege de gode ting, vi har gjort, men også de gode ting, vi kunne gøre, hvis der måske var et rent rødt flertal, for eksempel. Vi skal vel også på en anden måde få gjort op med den her folkelige opbakning, der så særlig er til nødvendighedens politik? Vi skal helt sikkert have gjort op med nødvendighedens politik. Altså en ting er at tale kommunikation. En anden ting, det er jo selvfølgelig indhold. Og vælgerne er ikke dumme. Jeg tror, det er helt afgørende, der gør, at man ikke vil stemme på Socialdemokraterne, Venstrefløjen i det hele taget, hvis man skal sige det sådan. Jamen, det er da, at der ikke er leveret de resultater, som især Socialdemokraterne gik til valg på.